Ho, ho, ho. Åh nej! Hvad er du det? Der er ikke noget med at give strøs. Nu har jeg let i en hel time, og jeg har stadigvæk ikke fundet noget. Hvad skal jeg da gøre? Nissemor, prøv at se. Der er nogen, der har taget vores støv. Har vi ikke mere juledrøs? Hvad skal vi da gøre? Vi skal have rensstøv ned og flyve igen. Jamen, vi er nødt til at have nogen til at hjælpe os. Jeg har et hemmelige ingredienser her, og jeg har et kort. Her, tag det, Nisfar. Jeg må have fat i Anna. Anna, kan du hjælpe mig? Vores tryllestøv er blevet væk, så vi kan ikke komme ud med pakkerne. Det vil jeg gerne. Perfekt. En nissehue, et julehjerte og noget gran. Det kan jeg ikke gøre alene. Jeg må have noget hjælp. Jeg må finde Emil. Og Anna ledte i rigtig lang tid. Til sidst, så fandt hun Emil. Emil, du må hjælpe mig. Vi har fået en mission fra julemanden. Og for at kunne lave noget med nissestøv til julegaverne af rensdyrene, vi skal bruge et julehjerte, en nissehue og noget gran. Det kan jeg godt hjælpe med. Ikke noget her. Kan du se noget? Nej, det kan jeg ikke. Kan du se noget? Nej. Der! Ja! Men... det er julehjertet. Det er det! Yes. Det næste, vi skal have, det er en julehat. Okay. Hej. Jeg hedder Torgild. Hej, Torgild. Må jeg komme med? Nej, fordi vi er ude på en vigtig mission med julemanden. Nå. Vi skal finde en julehat. Der er en her. Jeg kan godt få den, hvis jeg kommer med. Okay, så kom med. Okay. Ja. Se, Torgild, vi har et julehjerte, og vi har en nissehue. Og det sidste, vi mangler, det er en kvist. Men jeg har julemandens kort, står der, at kvisten er bevogtet af en farlig, stor, kæmpe hund. Så vi skal altså være forsigtige. Men jeg tror, det er lige i området. Så må vi gå der. Ja. Et kødben. Et kødben. Yes, mand! Se, vi har fundet alle 3 ingredienser. Se, julefar, jeg har fundet det hele. De 3 hemmelige ingredienser var i skov. Juppie! Se, nissefar, nu bliver det jul. Vil du putte det julehjerte i? Vil du putte nissehuen i, så kan den dejlige juledrys blive færdig, og nissefar kan komme ud og flyve med kagen. Glædelig jul!